Åh, min røv. Jeg kan lige have dig vinklet op. Jeg tager til det. Men så er jeg godt forstået, at jeg er lige bange på min hofte, det var at sige, at jeg kan dumme. Nej, det tager jeg heller ikke. Det er det bedste vej. Man tænker bare, jeg kan godt. Ej, tak. Det kan pisse næsten i den her balledel. Du snakker. Du må ikke bruge fingrene. Det gør fandme næs. Jeg nævner mig selv i ballen. Du må ikke bruge hænderne. Det gør vi sådan her. Det gør virkelig ondt. Lige den her del af ballen. Man kunne ikke se, hvad jeg gør. Jo. Der var hænder på. De er også fast. Det er ret godt. Mine savlekylder, de er bare til hold i dag.